Frederik Rudenberg, første etape på Snor Danmark rundt overstået. Hvad blev det for en etape for jer hos Cold Creek? En ret stresset dag, faktisk. Vi får aksen med i morgenudbrud, hvilket er super fint, så der er ikke noget ansvar for os at skulle tage noget i feltet. Så er det en meget, meget stresset dag. Alle folk gerne sidder fremme, og der er kamp om pladserne. Så vi sidder egentlig og kører frem og tilbage hele dagen. Og så bliver der givet noget gas på grusvejen der efterfølgende. Og ind mod omgangen er egentlig bare, der kører folk for at komme først. Så en hård dag, hvor vi fik holdt Niklas godt fremme, og han bliver så fire på etappen, hvilket vi er godt tilfredse med. Er I tilfredse med det, fordi at det har ikke været nogen hemmelighed, at det nok har været et mål for Cold Creek at vinde første etape? Er I tilfredse med en fjerde plads? Jeg synes, vi skal være tilfredse med den måde, vi kører på i dag i hvert fald. Jeg synes, det er super fint, og vi får gjort det, vi skal alle sammen. Man kan så sige, nu har jeg ikke lige set afslutningen, men der sker jo mange ting, og jeg hører, der er to lotto-rytter til sidst i det er der forårs med Niklas, og de sidder vist og kigger lidt på Niklas ret meget nogle af de andre. Så jeg synes, Niklas han får meget ud af situationen i forhold til, hvem han er oppe imod. Så kommer der så en enkelt start på eller i morgen i Grindsted. Hvordan skal I så takle den? Ja, for mange af os er det jo en halv hviledag, ikke også? Vi skal bare igennem, og så er der Niklas, der skal ud og køre så hårdt som overhovedet muligt. Så stille og roligt dag for mange af os. Hvad med dig selv? Har du selv nogle ambitioner her? Altså etappesejr, tænker jeg på. Det bliver jo nok ikke i morgen, men så en af de sidste tre dage. Ja, altså hvis det skal være noget, så er det jo Frederiksberg. En flad rundstrækning og et flat løb det meste af dagen, hvor det ofte kommer hjem til en spurt. Det er selvfølgelig det, der umiddelbart ligger bedst til mig. Udover det, så har jeg egentlig bare at måle om, at jeg skal hjælpe Niklas så godt som muligt. Han har en god chance for at gøre noget stort her, og det vil jeg gerne være med til. Tak skal du have.